YouTube, så er det episode 3. Vi havde et lille problem lige før, så det er derfor, vi nåede lidt længere end før. Ja, der var mange, altså min lille søster kom lige ind og skreg helt vildt lige ind i mikrofonen, mand. Så vi tænkte, at den skulle vi ikke lægge på YouTube, fordi det blev ikke en succes, kan man sige. Succes? Overhovedet ikke en succes. Jamen, vi har heller ikke noget at lave så meget. Jeg tror kun, vi spillede et minut eller sådan noget. Ja. Men vi skal finde op nu. Kom, vi skal op. Ja, vi skal op. Okay, we must up. Jeg ved, hvordan vi must get up. What the fuck? Gå væk med, der skal lidt. Are you fucking... nasty pig? Swine? Okay. Jeg kan ikke komme med. Jeg kommer ikke med. Vent på mig. Jeg kan se dig. Wow! Hvad skete der? En creeper, der var lige ved at springe. Okay, jeg nakkede den i et hug, mand. Der, nu kommer jeg. Der er en til creeper heroppe. Jeg nakker. Dør det, jeg mister til det her. Bum! Ja, så dør man lige. Man bliver ikke engang skadet så meget af creeper. Oh, I got a problem here. Damn, motherfucker. You got a problem here. Ej, der er spider! Jeg dør lige om lidt. Du redder mit liv, nej, jeg har livet tilbage. Pas på! Jeg dræber den. What the fuck? Jeg har næsten ikke noget mad. Okay, jeg dør lige om lidt. Jeg går lige ned. Lad 2 sekunder. Har du ikke noget mad på dig eller sådan et eller andet? Nej, overhovedet ikke faktisk. Okay, du bliver der bare der i sikkerhed. Jeg får fundet noget mad. Jeg er syg. Jeg har noget mad, men det får man gift af. Ja, det er jeg ligeglad med. Hvor er du henne? Hvor er maden henne? Kom tilbage til mig. Men du får gift af det, Johannes. Hvad er det? Så du dør. Du får gift i et minut eller sådan noget. Jeg har allerede taget 2 af dem. Det er spider eyes. Wow. Nå, spider eyes, den kan man ikke spise. Den. Jo, man kan godt spise spider eyes. Men er det godt? Nej, tror jeg ikke. Hvor er det henne? Hvor er du henne? Jeg er her. Jeg dræber lige den her zombie, selvom jeg kun har 1 liv tilbage. Og der døde jeg. Lad være med at tage mine ting. Hvor er du henne? Jeg døde. Åh, der er en zombie. Da! Jeg var lige ved at dø der. Jeg kan godt se dig. We got a problem. I don't got a problem here. Jeg har lige nakket den. Ka-ching! 100 point til Johannes. Nu får jeg gift igen. Sådan der. Det var dejligt. Hunger punch i 26 sekunder. Nu bliver det dag. Er der en ko? Er der en ko? Jeg nakker den. Så nakker du zombien. Skal vi se. Øj, den brang mig held. Nej, det var dig, der fik den. Fuck. Det var dig, der fik den. Det var mig, der nakkede den. Der er en til zombie der. Jeg har altså kun her liv tilbage. Alt det der, alt det der, alt det der. Jeg kun her liv tilbage, ved at sikre mit power. Fuck. Der er jo fucker. Så væltede den ned i hovedet på mig. Okay, hvor var det, vi skulle bygge den der hus? Skal vi ikke bare bygge den? Skal vi bare bygge det herude, kom? Nej, kom her. Vi bygger det heroppe på bjerget. Ej, der er overhovedet ikke plads. Kom jo. Ned. Ja. Prøv at se her, Jørgens. Vi skal lige have nakket noget af det her bjerg. Ja, okay, jeg kan godt se dig nok. Jeg kommer nu. Hvor lang tid har vi været i gang, mester? Jamen, vi har jo været i gang i sådan... 5 minutter. Snart. Det går fandme stærkt. Det må jeg så sige. Det kunne være, at vi skulle begynde at overveje og lave den lidt længere. Ej, fordi så sidste gang, så tog det altså lige 1300 timer. Nej, 1300 timer. 1300 minutter. Og det vil sige... 13 timer. Lidt over 13 timer. Meget over 13 timer. Meget over 13 timer, faktisk. Man får også dejligt mange seeds. Dejligt mange seeds, som vi skal lave en kæmpe farm med på et tidspunkt.
Og jeg synes, I skal følge med på den her let's play, faktisk. Ja, men altså, hvis man ser den her video, så regner jeg det med, at man har set 1'eren og 2'eren også. Altså, ja. Der er ikke noget ved at se en let's play, når man er midt inde i den. Eller, når man bare er i episode 3, og der kommer mange episoder. Altså, der kommer mindst 20 i hvert fald. Det tror jeg. Mindst. Ja, jeg begynder på huset. Så begynder jeg lige at lave det sidste plads her. Nej, jeg har ikke mere dødt. For ræve. Vil du have mit? Ja, tak. Hvor jeg har 19. Har hvor meget har du? 19 havde jeg. Ja, okay. Nej, for helvede. Så stiller jeg det forkert. Jeg nakker den. Og der er et skelet, jeg nakker den. Det gør du. Die, you motherfucker! Okay, jeg glemte lige, jeg havde det der. Du skal ikke tage mine ting. Jeg glemte lige, jeg havde det der liv tilbage der. Ej, det er så irriterende, det der nye der. At man hele tiden skal... Man hele tiden så skal holde styr på det der. Det her, det er også bare lige et starthus, ikke også? For det bliver større, ikke også? Vi opbygger også et kæmpe palads rundt om den her, og så laver vi en voldgrav. Skal vi ikke sige det? På et tidspunkt, så laver vi en lava-voldgrav rundt om det her. Yep. Og så laver vi et F-home, og så er det umuligt at komme ind. Medmindre man kan springe over i en voldgrav. Ej, så bruger man bare fly hack. Jeg laver muren. Hov. Er hvad? Hvad? Er det skrevet? Has taken? Er jeg bulldozer? Nå, så reklamerer vi også på vores kanal, imens vi laver videoer. Kan du ikke også lige lave sådan en skrive der hele vejen hen ovenpå, som er lodret? Det skal være højt til loftet, du, ellers får man klaustrofobi. Klaustrofobi? Yep. Så er det i hvert fald ikke mig, vi snakker om. Ja, jeg har klaustrofobi allerede. Det vidste jeg godt. Klaustrofobi er en forfærdelig sygdom. Det er ikke en sygdom. Hallo. Følg nu lidt med. Hallo, hvad sker der her, mand? Jeg tror, det er mig, der har klaustrofobi lige nu, mand. Hallo, det er jo helt ude af kontrol, det her, mand. Hvorfor går jeg så ikke bare hurtigt, det der? Hold kæft, mand. Hold kæft. Med alt det der røvl. Hold kæft med alt det der røvl. For at sige, så får vi savl. The bulldozer job has taken. Ja, det står der også på min. Det står der. Narkomanen 3-3. Ja, han er en narkoman. Ja, så siger vi det. Nu er det ikke noget med at snakke grimt, når vi er på YouTube, vel? Hvad mener du? Jeg snakker det her pænt. NEJ! Jo, jeg gør. What the fuck? Jeg faldt ned. Helt ned ad bjerget, mand. Okay. Jeg mistede kun et liv. Kan du ikke lige lave en dør et eller andet sted? Ah. Jo, det kan blive hernede. Der. Ja, nej, jeg har en her. Jeg er i gang. Nej, ikke der for helvede. Okay. Jo. Nej, det er jo slet ikke pænt. Ja, jeg graver ud til gulvet. Så laver vi sådan noget jungletrægulv. Hvor lang tid har vi været i gang? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hvor lang tid vi har været i gang? Vi har været i gang i... Ja, jeg kan sige, at vi skal slutte videoen nu. Hvor lang tid er der igen? Ja, der er 9 sekunder igen. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.